De smager pis. Ja. Hvor meget peber har du puttet i? Jeg tænker bare, at det skal smage noget jo. Det skal smage noget. Det må du nok sige. Smager pis. Det er det, jeg siger. Også bare her den anden dag, da jeg lavede mad. Jeg fatter ikke, hvordan det kom til at smage. Nej, det smagte så meget hvidløg. Det var helt vildt. Hvor mange hvidløg puttede du i? To fede hvidløg. To fede hvidløg. Altså, der stod specifikt i opskriften to fede hvidløg, så jeg tog bare de to største, vi havde. To fede hvidløg, altså det, man brækker af fra det hele hvidløg. Nej, hele hvidløg. Du skal jo bare putte de små i. Nå. Det forklarer en hel del. Ja, det gør det vel. Men du skulle fejre jul med to forskellige familier, både i aften og i morgen. Ja, nej, Mads, jeg fejrer ikke jul, jo. Hvad? Jeg er Jehovas vidne. Så er Jølle? Nej. Nå. Der fik jeg dig. Jeg troede lige, at jeg skulle tage smidt ud af lejligheden der, mand. Men seriøst, julen er overvurderet. Altså, come on. Det er seriøst kapitalismens drøm. Altså, forbrug. Dude, hvorfor skal du afromantisere det? Her sidder jeg i min livs julestemning. Gør du det? Og så skal du være sådan hjerteløs, kold, iskold som sneen. Kold og... Der er ikke noget sne. Du bliver ved. Fuck, lys slukker. Mads, forresten, hvad går der af, at der var marmelade i min vindueskarm her til morges? Har du noget med det at gøre? Og der var myrer overalt. What? Ja. Hvad har du lavet? Det var nissen. Seriøst, hvad snakkede vi om sidste år i forhold til nissen? Du skal stoppe med nissen. Det skulle være sjovt med nissen. Nej, du går for langt hvert år. Sidste år, der ødelagde du min computer ved at hælde risengrød ud over den. Nu sidder jeg og bruger sådan en gammel, låner min mors gamle lortebærbar. Der er det jo dig, der er sensitiv. Men seriøst, ikke mere nisse. Ikke mere nisse? Fair nok. Det er endnu en ting, der stinker ved julen. Nisser? Ja, nisser. Hvad mener? Prøv at kigge på deres de små næser. Uskyldige nisser. Altså, hvad er det her? Altså, det ligner pis. Det ligner jo pis. Hvad er det? Det er min gave til dig, Jeppe. Er det? Jeg har en gave til dig. Skulle den så ikke have været pakket ind, eller en eller anden? Den er der pakket ind. Du har ikke set, hvad der er inde i endnu. Jeg kan næsten gætte mig til, at det er en appelsin. Ja, lækkert, ikke? Det er røvhul. Okay, hvad har du, hvad giver du mig, mand? Kom med det, mand. Nu er jeg ventet spændt hele dagen. På bare at flå den pakke op, mand. Mads, jeg har glemt den. Jeg har simpelthen glemt din julegave. Hvor har du glemt den? Ja. Nej, jeg har ikke... Jeg har slet ikke købt en. Sorry, dude, men... Du har udlagt julen. Hvem ved, hvornår den næste jul kommer? Og så... Ej, Mads, julestemning og alt det der. Kom nu. Det her, det er værre end at være død. Jeg føler ingenting. Ingen julestemning. Mads. Det var nissen. Hvad? Nissen driller dig. Hvad? Selvfølgelig har jeg en gave. Har du? Ja, nissen driller dig, mand. For helvede. Selvfølgelig har jeg en gave til dig. Der er ikke nogen gave. Nej.